skal ud gå tur. Ja, skal vi gå op en tur? Ja, skal vi gå op? Ja, skal vi gå lidt? Ja, skal vi det? Ja, men det er flot. Ja, det er spændende. Ja, det er spændende. Ja, skal vi gå en tur? Skal du tisse? Ja, skal du op og tisse? Kan du det? Ja. Så kom da. Ej, det skal du ikke have det her. Ja, ja. Det er spændende med alt det plads. Ja, er det spændende? Skal vi gå op og tisse? Ja, jeg går op og tisse. Jamen, jeg har ingen gode bidder med ud. Nej. Ja, det er godt det. En tistur. Ja, du er dygtig. Ja, du er dygtig. Ja, så har du en snor. Ja. Ja, kom så da. Ja. Ja. Ja, det er spændende det her. Ja. Ja, det er så spændende. Skal du ikke op og tisse? Ja, skal du ikke? Så er du. Ja, det er spændende. Ja. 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 Det er så spændende. Ja, prøv at se. Ja. Det er dejligt renseren, ikke også? Ja, det er dejligt. Ja. Se. Du kan ikke rende ud derovre af hegnet. Ja. Se. Alt det her, det kan du løbe på, ligesom du vil. Ja. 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 Du kan løbe her lige så meget du vil. Ja. Ja. Må du se. Ja. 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 Hvad så der? Ja, hvad så buller? Bullebær. Bullebrasner der. Ja. Ja, så Thor. Ja. Ja, hvad siger jeg? Ja, lidt luft heroppe, hva'? Ja. Ja. Du er dygtig. Ja, du er så dygtig. Ja, du er så dygtig. Kom nu lige der. Ja. Så dygtig. Ja, du er så dygtig. Ja, du er så dygtig. Ja. Ja, du er så dygtig. Ja, det bliver sjovt, når vi får ryddet lidt op heroppe. Når det bliver forår. Ja, skal du være med til det? Ja. Ja. Skal du være med til det? Ja. Det er sikkert spændende med motorsaven. Hvad du siger til den? Det er godt da. Ja, du er så dygtig. Ja, det er lidt svært at tage billeder. Filme når du render derinde. Og vi skal passe på ikke at få grene i hovedet også. Ja, ja. Derovre på siden derovre, der er på grave også. Ja, der er på gravhund. Skælder ud en gang imellem. Ja, det kan være, de kommer over og hilser på dig. Ja.
Ja. Kom du der igen? Hvad? Stoppede jeg op? Nå, skulle I hjem med? Hvad? Ja, skulle I hjem med? Hvad? Skulle I lige med? Yeah. Ja, den vogn der, den bliver også spændende, når den begynder at køre mellem træ, hva'? Ja. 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 Ja, ja. Hov da. Ja, ja. Så der. Ja, du er så glad. Ja, du er så glad. Ja, ja du da. Ja, det er godt. Ja, det er godt. Ja. Ja, men du kan ikke komme ud dernede. Der er lukket. Ja, der er lukket dernede. Ja, så du kan ikke rende ud til ham bilen, der kommer der. Nej. Ja. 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 Vil du ikke ind og have noget vand i stedet for din grisebas? Det er da ikke sundt. Nej, det er ikke sundt. Nej, det er dejligt at blive landvokse. Det er dejligt at blive landvokse. Ja, det. Ja, vi vil gå hen og kigge så. Ja, det er jo godt det. Ja, det er jo godt det. Det er så dygtig. Ja, det er så dygtig. Ja, det er så dygtig. Det er en god pause. Ja, kom. Kom så. Kommer du? Det var godt. Ja, det var godt. Det var godt. Ja, det er god. Ja, det er godt. Ja. Ja, det er jo godt. Ja. Åh, ja, åh, nu bliver det dejligt at få ind, hva'? Ja, det er jo godt. Ja. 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 Det er jo spændende, når vi begynder at rode herom og skal planere alt det. Hvad du siger til det? Ja, det bliver spændende. Kom nu der. Ja, det bliver spændende. Se, hvad du siger til det. Ikke også? Ja, det er jo godt.
Ja, der er mange nye spændende ting. Ja, der er mange nye spændende ting. Ikke også? Skal vi gå ind? Ja, skal vi gå ind? Oh godt.